råd. Nu skal du høre et godt råd, jeg fik af min pappa. Spørg om hjælp, hvis du er i tvivl. Spørg for hjælpen, den er nær, og hjælp kan redde liv. Man kan ikke klare alle verdens kvaler selv. Stuart kan du regne med, så tag og spørg om hjælp. Jeg har selv personligt hjulpet en stak unger i tidens løb. Nu skal du høre. I går aftes mødte jeg en dreng, der stod og græd. Han kunne ikke finde hjem, og han var mørkeret. Knægten sagde, kære Stuart, kan du hjælpe mig? Jeg trak min kniv og råbte, bah! Og pludselig fandt han vej. Så kan jeg huske Victor, og hans far var rigtig strid. Han tævede knægten gul og blå, hver gang han havde tid. Så Victor ringede Stuart op og klagede sin nød. Desværre havde jeg travlt den dag, så nu er Victor død. Spørg om hjælp, hvis du mangler svar. Du kan ringe nat og dag, kaptajnen han er klar. Tryk de 8 cifre, hvis du selv er trykket ned. Og hvis jeg er på druk, så kan du lægge en besked.